Ja. Kalibrere ud på det. Man kan også bruge sådan nogle switches til at kalibrere ud. Man har tit brug for at lave... Lige prøve at køre den om en omgang. Gør vi også på fanderen, og der på basen på fanderen, der sidder de her kontakter. Kan man undgå noget, der det er lige det findes ud af, hvor det der 150 koordinater. Bare et spørgsmål. Uden de der referencer, så man skal jo ikke måske tænke de siger, at de der gamle, dem har jeg liggende her. Vi kan prøve at se dem. Ved du det godt i forvejen? Prøv lige at gøre sådan en reload der. Det ved jeg ikke. Hvad fanden laver du? Gå i fin. Fuck, det skal også. Ralle, gå i fin. Sådan der! Der!